Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Jeg er super glad for at se dig igen. Du har sandsynligt klikket ind på den her video i tro om, at jeg vil komme med et svar til alt det her, der kører rundt på YouTube lige nu. Blandt andet om mig. Men sådan er jeg ikke som menneske, og sådan er jeg ikke som person, så jeg har ikke lyst til at sidde og sprede en masse negativt. Og det vil også gå imod mine principper i henhold til det her med, at jeg ikke synes, at YouTube altid er et mega behageligt sted at være for tiden. Jeg har ikke tænkt mig at kommentere på det her, jeg har ikke tænkt mig at gå ind i det, og jeg har ikke tænkt mig at være en del af det, fordi at det er jeg bare ikke. Sådan er jeg ikke som menneske, og sådan er jeg ikke som person, og jeg kan ikke lide det. Jeg laver udelukkende den her video, fordi der er rigtig, rigtig, rigtig mange, der har efterspurgt, om jeg ikke ville komme med et svar. Og det her, det er sådan, det er mit svar. Jeg har ikke noget svar. Jeg har ikke lyst til at have et svar. Jeg har ikke lyst til at deltage i det her igen, fordi sådan er jeg bare ikke. Udover det, så vil jeg gerne tilføje, at de penge, den her video nogle gange kommer til at tjene, kommer 100% til at gå til velgørenhed. Fordi jeg ikke har nogen intention om at tjene penge på alt det her hul om mig. Her til sidst vil jeg blot sige tusind tak for alle de mega søde kommentarer, der er kommet på min sidste video. Samt den konstruktive kritik. Jeg tager det til mig, jeg tager det til overvejelse, og jeg er rigtig glad for, at I overhovedet har lyst til at være en del af debatten på mine videoer. Det synes jeg er mega, mega fedt. Der er en masse dårlige kommentarer, der er en masse negative kommentarer, men altså de gode, de overvejende, og det er nogen, som jeg tager til mig, og det er det, jeg fokuserer på. Tusind tak, fordi du følger med. Tusind tak, fordi at du er en del af mit liv, i og med at du følger med på mine sociale mediekanaler. Udover det er der ikke andet tilbage end at sige, at I skal glæde jer til fremtiden. Jeg har rigtig mange fede projekter i støbeskeen og noget, som virkelig, virkelig ligger mig nært, og som virkelig, virkelig bliver fedt. En masse ting, som jeg snart kan dele med jer, og jeg glæder mig helt vildt meget. Og hvis du vil se endnu mere fra mig, så hop ind på min second channel. Jeg er lige begyndt at dailyblogge igen, eller næsten dailyblogge, som jeg kalder det. Så hop derind og tjek det, hvis du vil se endnu mere fra mit liv, hvor jeg sådan, det er lidt mere håndholdt, det er lidt mere sådan mindre finpudset, og det er rigtig hyggeligt. Og så er der ikke andet tilbage end at sige, end at jeg er super, super glad for, at du har set med, og at jeg håber, at I kan følge min tankegang omkring alt det her. Vi ses snart igen. Hej!